Pandbo-Huse har 53 års erfaring i fabrikation og udvikling af bjælkehuse, og i Danmark står der mere end 7.000 Pandbo-Huse, hvoraf 80% er opført af selvbyggere. At bygge sit eget hus kan måske synes som en stor og uoverskuelig opgave, men med denne film vil jeg gerne vise, hvor enkelt det i virkeligheden kan gøres. Når jeres hus er færdigt på tegnebrættet, byggetilladelsen hentet og soklen støbt, ankommer vi med første levering af jeres Pandbo-hus. Første levering består af ydervægge, spær og tag. Vi leverer med egne biler, og vores chauffør hjælper jer med at anbringe materialerne rigtigt, så intet ligger i vejen, når I skal i gang med selve byggeriet. Inden opstillingen skal alle bjælkerne sorteres og lægges ud til de sider, hvor de skal bygges op. Under sorteringsarbejdet fremkommer hurtigt bjælker, som er flade i bunden og som har vandnæse. Det er bundbjælkerne, og de placeres med det samme. Når tømmeret er sorteret, begynder det sjoveste arbejde. At bygge huset op nu er som at lege med Lego-klodser. Med tømmeret følger en tegning med nummer og mål, som nøjagtigt svarer til nummer og mål på hver enkelt bjælke. Der findes ingen udvendige søm. Dels skæmmer synlige søm udseendet, og dels kan de give anledning til nedbrydning af træet. Når I er i vindueshøjde, er det vigtigt at huske, at huset skal rettes ind. Når man har sikret sig, at huset er i lod og vatter, fastgøres forankringsjernet til de nederste bjælker. Døre og vindueshuller fremkommer af sig selv, men kontrollerer alligevel, at hullerne svarer til tegningerne. Huset stives af stolper, som placeres ved døre og vinduer. Når den øverste bjælke er på, afmærkes på begge ydervægge, hvor spærene skal stå. Mål fra midt til midt af spær står på konstruktionstegningen. Derefter skal der saves og stemmes ud i den øverste bjælke. Nu er I tæt på rejsegildet, for nu skal spærene op. Er man kun to til at rejse spærene, er en rejselægte et rigtig godt hjælpemiddel.
Når spærene er på plads, skal de rettes ind. Spænd en snor for oven og på spærreenderne. Et pantehus er samlet med knudesamlinger i alle hjørner. Disse giver et særpræget og dekorativt hus. Den nøjagtige tilpasning, som hjælperne får fra fabrikken, gør, at alle kan sætte huset op. Hvis blikkenslageren ikke har skræmmet randjernene ned i lægterne, anbringes en udligningsliste. Og nu har I to muligheder. Af hvert fint kan loftforskellingen og isoleringen placeres. Men er det dårligt vejr, må tagpladerne på inden isoleringen. Når huset er rejst og taget lagt på, begynder det indvendige arbejde. Først sættes pap på ydervæggene. Derefter gøres spærene fast med de medfølgende spærklodser, som også skal sættes i gavlene bag ved remmen, da remmen skal flugte med stolperne. Der er afpasset mellemstykker til vinduer og dørhuller, ligesom der er mellemstykker til stolperne, så de får en afstand på 60 cm fra midt til midt.
Skillevæggene omkring bad og toilet er, som det ses, af gasbeton. På alle pakker er en udførlig monteringsvejledning, og som det fremgår af billederne, klares arbejdet snildt af 2 mand. På vinduerne, der kommer færdige fra fabrikken, monteres først sålbænken. Derefter sættes vinduet på plads i vindueshullet, hvor det kiles fast med trækiler. Kontroller, at vinduet sidder nøjagtigt midt i hullet. Vinduet fastgøres med 100 mm skruer gennem karm og trækiler. Ved opsætning af skillevægsskelet afsætter man samtidig størrelsen på husets enkelte rum. Husk, når I udmåler de enkelte rum, at tillægge gipspladetykkelsen. Skillevægssystemet er med nål og fjer, så også her rammer I ved hjælp af mellemstykkerne gipspladestørrelsen. Når skillevæggene er sat op, er I nået så langt, at smed og elektriker kan trække rør og ledninger. Er disse installationer færdige, kan alle vægge isoleres, dampspærren monteres og væggene beklædes. I standardhuset anvendes gipsplader, men andre pladematerialer eller eventuelt træbeklædning kan også bruges. I huset her er der støbte gulve, som er færdige, bortset fra at der mangler linoleum, klinker eller hvad man ellers ønsker af gulvbelægning. I standardbyggesættet er loftet i stuen rustik, og øvrige rum er gipsfliser. Inden monteringen opsættes plastfolien, for også her at undgå, at fugt fra huset trænger ud i isoleringen. Indvendige døre i standardhuset er egefinér, men mod mere pris kan de leveres efter jeres eget valg. Det sidste man gør, inden maleren rykker ind, er at montere indvendige døre, køkken og skabe. Når huset er rejst, og det har stået et par dage, skal det have grundingsolie og endelig olie. Derefter giver I det en farve, den farve I nu vil have, og den skal også være på oliebasis. Vi anbefaler en transparent farve, så man stadig kan se årene. På nordsiden holder det 5 til 6 år, men på sydsiden skal man nok efter det igen efter 3 til 4 år. I skal gøre det, at I går ud og prøver et sted, hvor det ikke kan ses,